tanken om hvor de på en civilisation af Assassin. Og du ved bare, småsnak, kunne det ikke være fedt at lave en ny reboot af den film og sådan. Og det blev bare til snak, og så nu så kom nyheden, så fik vi så mulighed for at lave en dansk version af, inspireret af Shogun Assassin. Det er en hævn historie, hvor Sakurai, som spiller faren, han mister sin kone og vælger selv at tage hævn. Så tager han så sin datter med på rejsen. Udgangspunktet, det var også at lave et asiatisk eventyr, men sat i nutidigt dansk asiatisk miljø. Mm. Det var sådan ligesom vores, det vi gik efter, ikke? Ja, så det var altså, den har mange af de der eventyrlige elementer i sig. Mm. Både fra japanske myter og hele genre elementer. Mm. Det er jo meget klassisk, vi har taget nogle meget klassiske ting og ligesom puttet ind som en hyldest til samurai genre, til kung fu genre. Den ambition vi havde med den kortfilm, hvis vi skulle bare nå en halv af den ambition, så var vi nødt til at lave det hele selv. Så vi startede selvfølgelig først med at skrive det hele selv, og så gik vi ud og producerede det hele selv. Og det endte med, at vi også lavede alle sådan noget arbejde som at skaffe rekvisitter, bygge sætstykkerne selv, male selv, lavede det hele selv. Et kæmpe scoop for os var jo også, at vi fik en koreograf på som Tim Mann, ikke? Jeg har været med i nogle optagelser, hvor det bliver lavet på den måde med mastercut, og så improviserer man lidt så frem til koreografien, og du ved, det ligger lidt løst, og så bagefter så er der en eller anden klipper, som skal ind og redde det og lave sig ligesom sin stil på det, og det er drøn frustrerende, når man selv som, du ved, som fan af den genre, ved hvordan det ellers kunne se mere visuelt spændende ud, ikke? Så det var fantastisk at ligesom have Tims input i det, fordi han går ind, og han er jo ligesom skolet i den asiatiske stil. Hans baggrund er at lave en masse martial arts film i Asien. Og der har man den der specielle tilgang til det, at man går ind og skaber de billederne til kampen, ikke? Og de har jo også, altså de kampkoreografer der er på, de har selv en kampkunst baggrund. Så de ved, hvad for noget der appellerer bedst, hvad for en energi der giver bedst, og hvad for en kampteknik, der spiller bedst foran kameraet. For mig var alle scenerne, hvor vi skulle kæmpe, det var både, det kan man både kalde favorite and worst, fordi det var jo fantastisk at endelig komme til at lave noget, som man har drømt om i lang tid at lave, og på den måde, man gerne vil lave det. Ikke? Så det var super fedt, men på den anden side var det også ekstremt hårdt. Mm. Altså, jeg har så højt respekt for de action-skuespillere, der findes derude, og generelt folk, der kreerer actionfilm, for det kræver virkelig disciplin, og det kræver, altså det er virkelig nogle helt andre kræfter, der skal til for at lave, og kunne blive ved med at lave den samme koreografi, take after take after take, altså, og det er virkelig hårdt, altså. Så det var super fedt at lave, og det var mega hårdt at lave. Ja. Og så var jeg helt vildt med at arbejde med Katinka, som spiller min datter i filmen. Ja. Altså, man kan jo ikke takke de mennesker nok, dem som der er med til at kreere hele holdet. Ja, altså, det er både folk, vi har arbejdet sammen med før, og nye folk, vi har mødt, og som bare har støttet op omkring det her projekt. Og det kan man ikke uden, at man ligesom finder hinanden op. Ja. Altså, vi er meget inspireret af det her dansk-asiatiske miljø, skyggemiljø, som vi stadig ikke føler, at vi har ligesom fået rigtig taget hul på, ikke? Så det kunne vi godt tænke os at arbejde videre med. Og så er vi meget interesseret i også prøve at lave den form for genrefilm, hvor man ligesom har både drama og action. Og så man kan appellere til lidt bredere publikum, også internationalt. Så der er en masse elementer, som vi ligesom kører videre med fra Echoes of Ronin. Echoes of Ronin er faktisk historien, der er bare pakket ned, presset sammen til 20 minutter, men det, i spillefilm vil jeg arbejde mere på en meget mere realistisk, mere dyster, mere råt og mere meget mere mørk film, ikke? Og selve kampen vil gøre mere realistisk.